Hallo, så er det Flødebollen her, og i dag skal vi prøve at spille Epiparkour op i, tror jeg nok, den var den hed. Jeg lægger selvfølgelig længe som altid nede i beskrivelsen, så I selv kan spille det, som mindre det bliver fjernet før. Vi når nok ikke alle stadier, og jeg ved ikke, må jeg gå på det blå? Det må jeg godt. Fordi den er 200 stadier, og vi når. Så jeg tænker, vi tager... Ja, måske vi kan nå de første 100 i dag. Måske. Nu må vi se. Jeg må jo se. Det kommer også an på, hvor mange fejl jeg laver. Og så må I egentlig meget gerne selvfølgelig huske at like og subscribe og skrive en kommentar. Men også skrive en god hobby, fordi jeg er, det var svært at finde den her. Så kiggede jeg på nogle andre, de var ikke noget værd. Den er noget værd. Der er også badges af det hele. Så I må selvfølgelig gerne, eller skal jeg nok selv kigge efter, men I må gerne se, om det er en, jeg har spillet før. Nej, det er okay, så den der må du ikke røre, så vi må ikke røre det. Jeg troede, vi skulle gå ovenpå det. Det er vi nået 7%. Kan vi se? Vi kan ikke se, vi kan se. Her kan vi se stage 15. Oh, det så jeg ikke. I var alle sammen ved at lige at tænke på en hobby, jeg ikke har spillet. Og var ved at lige skrive det ned i kommentarfeltet med, at I huskede det. Okay, hvad må vi røre her? Der skal vi røre det blå. Okay. Det var meningen, det der. Jeg blev lige i tvivl et øjeblik. Er det så det lysegrønne, vi skal røre? Det tror jeg. Står der noget her? Eller hvad er det, bare symboler? Åh, se. Det er jo så nok kun den ene side, der virker. Ej, det er så det lysegrønne. Altid. Det kan jo godt se sådan ud. Og jeg har også virket begge sider. Ja, okay, det er dem, vi skal gå på, ja. Og så er det vel det, vi ikke må røre her. Det er 30.
Det ligner en halv taks, det her. Og så skal vi den her vej, ellers så kan vi jo ikke komme over. Sådan der. A, I, I, A. Jeg ved ikke, om det betyder noget. Vi er på stage 40. Bare. Sådan der. Så fik vi lavet den her. Det er vel en teleporter. Den må vi godt røre. Den var bare rød. Er det så det hvide, vi skal tage? Eller det er lige meget? Den her, nej. Den her er svær. Eller det er fordi, det ikke er det hvide, vi må røre. Så er det nu nemt nok. Jeg troede, det var det hvide, vi skulle røre. Og så var den svær. Kan vi ikke bare hoppe lige over? Vi prøver lige igen. Jeg tror godt, det kan lade sig gøres. Prøv lige en gang til. Okay, det ved jeg ikke. Det kan måske godt lade sig gøres, men vi prøver ikke igen. Vi tager den rigtige vej. Og så skal vi bare ned igennem her. Og ned. Udefra, at vi ikke må røre det lille herinde. Så det lader vi bare være med. Og jeg ved ikke, om vi må røre det gule. Så vil jeg bare være med det. Nu er vi nået til nummer 60. Ikke? Vi godt kan nå 100 her, og så tager vi det næste 100 i næste uge. Og så viser det sig, at de næste 100 er sindssygt svære. jeg må ikke røre. Sådan der. Og hvad er det så, jeg ikke må røre her? Og det er yderkanten, det er det nok. Ikke røre den blå der i midten. Jeg skal røre dem her. Det er det, der nogle gange er svært. Eller mange gange er svært at vende op i. Det er at finde ud af, hvad må man røre, og hvad må man ikke røre. Og hvad må vi røre? Vi må røre det hvide her, ikke? Kan vi ikke bare hoppe? Det var da meget nemmere. I stedet for at gå rundt ude på siden. Hvad var det for en tosset idé?
75. Nå nej, det er den lyseblå, vi skal røre ved her. Det ligner en halv pil, tænker længe længe. Det er det hvide, vi skal røre. Nej, det er det hvide, vi ikke må røre. Det er det mørke orange, vi skal røre. Der er vi ved at være ved 100 mærket. Det tror jeg også, at det passer meget godt med en fin længde på videoen. Siger mig, at der er mere end 200. Okay, ja, det er altid den venstre. Nok ikke røre det mørke røde. Hvad er vi nået til? 95. Jeg havde ikke lige sagt 95 før også. Nej, det var jeg ikke. Vi er nået til 49, vi skal lige hen til den næste, tror jeg måske næste igen. Nej, 50 og 100 mærket. Det tror jeg også passer meget godt med videoen, så er vi halvvejs. Og så vil jeg egentlig også sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis du lige den. Smid meget gerne en kommentar. Gerne med op, jeg vil ikke have prøvet her på kanalen. Og del meget gerne min kanal med venner, bekendte og familie. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, og så abonner for fremtiden på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.